At arbejde med EFT og Matrix Reimprinting er en kæmpe gave som behandler og som underviser. Og jeg er dybt taknemmelig for den tillid, jeg har fået af Carl Dawson, EFT Master og skaber af Matrix Reimprinting, til at få lov at undervise som den eneste i Danmark under hans internationale akademi. Der findes masser af klinisk veldokumenteret research om EFT i forhold til stress og traumer, og det er også et evidensbaseret og anerkendt værktøj i USA til behandling af en lang række diagnoser, såsom angst, PTSD og depression. Matrix Reimprinting tager EFT'en et spadestik dybere, og det er et uvurderligt supplement til EFT, også i arbejdet med børn og unge. At inkludere EFT og Matrix i skolen, i daginstitutioner, i specialinstitutioner og ikke mindst i hjemmet, kan skabe en fantastisk forandring hos den unge eller det barn, der lever i et kaotisk univers hver dag. Det her, det er værdifulde redskaber, der kan skabe forandring for resten af livet. Forebyggende, men også traumeforløsende hos den enkelte. Jeg havde en masse problemer med min mave og mit selvværd, og mit forhold til mad generelt var rigtig dårligt. Og så efter at få de her behandlinger, så er det ligesom gået op for mig, at ved hjælp af de her teknikker, at der ligger en årsag til det her. Og ved hjælp af de her teknikker, så har jeg ligesom kunne forløse nogle af de her ting, jeg har gået rundt med, og fået det meget bedre. Som mor til to døtre med sjældne handicaps og særlige behov, har jeg været ude på en lang rejse, hvor jeg har været det, der hedder kursusjunkie. Jeg har været på jagt kontinuerligt efter redskaber, der kunne skabe en lettere hverdag for mine børn, for min familie. Og det har selvfølgelig været enormt spændende og berigende. Men først, da jeg var på mit første kursus i England og lærte EFT og Matrix, forstod jeg endelig vigtigheden i, at jeg også skal være villig til at kigge på mig selv og alt, hvad jeg er. Mine børn er et spejl af mig. De reflekterer alt, hvad jeg sender ud. Og der må jeg nok sige, at det at tage de her redskaber ind og arbejde, ikke kun på mig selv, men også på mine børn, har ændret hele familiedynamikken. Alt hvad jeg er i dag, alt hvad mine børn rummer er i dag, er så forandret i forhold til før jeg begyndte at arbejde med EFT og Matrix. Dermed ikke sagt, at alle de andre fantastiske uddannelser, jeg har taget gennem årene, ikke har givet noget, for det har de bestemt. Jeg havde haft nogle perioder med alt for meget i kroppen af stress og ting, jeg ikke kunne finde ud af at kontrollere. Og det har været et hårdt forløb, spændende forløb, og vi er ikke færdige. Men jeg kan mærke, at jeg begynder at finde ud af, hvad der gør, at jeg reagerer, som jeg gør. Og at jeg kan se det hjemme på min familie. At mine reaktioner, de spiller ind på en helt anden måde, end de har gjort før. Dyr kan faktisk også glæde det her. Og det ved jeg alt om, fordi jeg har været så lidt sindig at tage en lille hvidhund med mig hjem fra Thailand. Den her lille hund har været meget angst. Så accepterer jeg, at jeg taber på ham. Og han søger det faktisk selv, fordi han stiller sig over til mig og skubber lidt. Det er sådan hans måde at vise, at han godt vil have en omgang med jer. Hvis du vil vide lidt mere om EFT og Matrix, og du vil have inspiration i forhold til det, så gå ind og se Inside Out, Inderst Inde, som den hedder, så smukt på dansk. Det er en skøn animationsfilm fra Disney, og den viser og illustrerer meget smukt, hvordan de her redskaber arbejder inde i os, når vi først får lukket op og er villige til at kigge på det, der er.